Okay, lad os finde min væske i. Så nu skal jeg bare finde et sted at være. Okay, så det her er mig. Ja, but cannot show face. So, wow, this is scary. Okay, lad mig gå en anden vej. Shit, hun kommer. Nej, men det er sådan opdaget mig. Jeg er ved. Hun kommer efter mig. Ah, shit, det regner. Guys. Jeg gemmer lige os bag poolen. Det er et kæmpe chok, jeg vidste, det kunne komme. Men det gjorde hun. Nice. Hej. Nej. Vis mig nu. En blomst. Lyserød blomst. Tager mig. Hvis den tager mig, så... I don't know. Pas på dig. Ja. Se, pæn blomst, hun gav mig. Løb! Okay. Bag pool igen. Så nu lugter dejligt.